Jeg synes, der er for meget snak. Okay, du tager en bid først. Jamen, ellers så tror jeg ikke. Får det godt. Skål! Gå nu i gang, gå nu i gang, gå nu i gang. Jeg kan få dig på tummen nu, mand. Er du sindssygt der? Skal vi lige tage det her stykke der? Kom så. Kom så. Åh, fuck, mand. 1, 2, 3, nu. Jeg har bidt den over her. Du har ikke bidt den. Nej, der vil vente på det også. Hold kæft, hvor lang tid tager det, mand. Altså, YouTube har også begrænset antal gigabyte harddisk. Gå nu i gang. Nej, det er jo ikke. Okay. Så tyk for helvede. Jeg varmer det godt. Din tunge er ødelagt nu, mand. Jeg synes, det bliver varmt. Er det ved at filme noget? Ja. Du kan ikke lide kamera? Nej. Jeg tør. Så har du også lige pludselig den. Og du har ikke klasse mælk ved siden af dig? Det skal du da ikke spørge, når der står på YouTube. Ja. Hvad? Nej. Nej, det brænder, mand. Nej, du kan ikke stoppe her. Hvad? Du kan ikke stoppe. Der er flere. Skal I også svømme? Jeg kan godt lide en. Ja. Der fik den stærkest. Der er ikke sådan nogle pinde tilbage. Du får allergisk anfald. Det er lige meget. En af de røde. Det er ikke sikkert, den er stærk. Med Louise. Ja, det der, de kan sige pappen. Jeg kan også tage en rød i gang i stedet, hva'? Vil du have en lille smule? Nej. Jeg synes, kommer der tårer i øjnene nu, eller hvad? Det kan jeg se. Ej, for helvede, din tunge. Kom så, Bubba. Må du godt have kaffe eller hvad? Hvad kan man gøre for at... Prøv lige at kigge i kameraet og fortæl, hvordan du har det. Nøj. Han har det Lav lige lidt uger, det er svedigt. Han har varme tunge. Ej, ens ører, mand. Prøv at se øjnene. Kan du ikke høre det? Nu begynder jeg helt Er du sindssygt, mand? Så brænder det hårdt. Nej, men din tunge miljø, mand. Ulle, begynder du at helt nu? Den hånd, han hæver den. Ej, for satan, ja. Han kan få allergisk anfald. Det er bare også begyndt at hæve op. Du kan få allergisk anfald af det. Den er meget frugtig. Og man kan smage... Kan du gøre det? Er du syg? Øjnene, mand. Ej, jeg fatter Øj. altså, Ja. Men Bubba, han kan i hvert fald gå hjem i forhold til det. man kan tage livet af sig selv på mange måder, men det der er den mest smertefulde. Det bliver helt så ikke noget melon derovre? Du skal drikke steameren. Er du sindssygt, mand? Din tunge,